Well. Ja, zwei Batterien bekommen. Sí, no, no, era no. Hvorfor ikke nogen elite gloves endnu? Det var kedeligt. Nej, det er dem, der er guld. Står et lead på dem. Endlistet. Det er bare, altså når det er tøj, så går det ikke. Nu. Det er bare, hvordan det ser ud. Så kan det give for eksempel plus i en stat og minus i en anden stat. Og det andet, det er jo bare sådan show off, når du står lige på det. Og body armor, bukser og exosuit. Elite. Skal det være... Hvad skal det være? Skal det være Classic Team Deathmatch eller Almindelig Team Deathmatch? Klassisk, så er der, kan du ikke double up? Jeppe.
Det er crucial, man er den højeste level, når man går ind i en party. Nej, ikke ligesom med Black Ops. Hvor der var altid en eller to, der var max prestige. Okay, der er en, der seriøst ikke kunne finde ud af navnet. Bertje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. What the fuck? Team Deathmatch. Sight him up and put him down. Jeg tager den, så jeg kan se fjenden igennem væggen, når de bruger exosuit. Det vil sige, når de bare løber. Nu er exosuit, det er to gør dig usynlig. Så jeg tager den, så det er en, der hedder Ping. Exo Ping. Så går den med penge ud, hver gang vi laver dobbelt hop eller sprinter. Eller glider. Så kan jeg se det. Så kan jeg se det igennem væggen. Den holder i 2-3 sekunder eller sådan noget, så wow! Nej, jeg skulle ikke lige se, hvor kom han fra. Ah, han var usynlig. Not cool, bro. SM1, den er så ung med Rapid Fire på. I saved your ass, noob. Så skulle det ud i den mus her. Så. I don't tool him, man. Enemy UAV online. Care package incoming.
Og vi skyder en der, så kommer der spawner en det samme sted, hvor han er død. Nej. Hvad sker der, jamen? Mission failed. Fall back, Sentinel. Hmm.